Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Crash Bandicoot 2. Som altid må I gerne efter et like og abonnere på den her kanal for at blive en medlem af Bjørnebanden. Det er det, jeg prøver at kalde jer nu i hvert fald. Jeg håber, I synes, det er fedt. Og i dag der vil jeg gerne spørge jer, om I nogensinde har været i zoologisk have. Det gælder jeg på, at der er rigtig mange, der har. Som sådan et ekstra spørgsmål vil jeg gerne spørge, hvad jeres yndlingsdyr er i zoo. Skriv ned i kommentarfeltet, og lad os hoppe tilbage! Fordi vi fik faktisk klaret ham der Tiny Tiger i sidste afsnit. Og det gik sådan okay. Okay. Faktisk. Jeg skulle lige fatte ham. Så var det ikke sådan, umuligt. Og vi skal nu opad, fordi at vi har unlocket en helt ny verden, som ligner et eller andet lavabane, eller hvad? Behaving, hanging out. Vi tager hanging out, det er måske den første bane. Det ligner dog sådan en kloakbane igen. Og den sidste kloakbane, det gik ikke så godt, drenge og piger. Skal vi ikke bare indrømme det? Altså, jeg har ikke noget imod at sige, at det ikke var så særlig sjovt. Oh my god, jeg får traumer af det her. Please, fyr med ild. Nej, fyr med ild. Altså, det der skete sidste gang, det var, at der var en krystal. Og den krystal, den er der en af i hver bane. Om den skal man have fat i. De der elektriske ål. Seriøle. Hvad er det for noget? Sådan. Og Den der krystal, den var så et andet sted, og jeg havde så ikke taget den op, da jeg gennemførte banen. Det vil sige, at jeg skulle spille den igen. Og det var ikke, fordi den var nem første gang, vil jeg gerne sige. Drenger og piger, hvad laver de der go-kart? Hvad sker der for Mario Kart-dyrene? Slap af, mand. De har jo fuld fart på. Oh my god, det her det er ikke i orden. Det er endnu mindre i orden end alt andet. Please lad være med det der. Nej, nu må du bare der. Hvorfor er der et hul dernede? Tror du, vi dør, hvis vi går derned? Men sidste gang, vi har gjort det, så var det sådan en bonusbane. Tør vi hoppe ned og tjekke? Der er trods alt sådan nogen der. Okay, det var okay. Der er så et checkpoint. Nå, det var måske bare her, vi skulle ned, eller hvad? I have no clue. I do not know. In reality, I do not know anything. Get moving. Okay. Sådan, hapsi snapsi. Du skal bare lade være med det der, du er gang i. Oh, hvad sker der for alt det leve dernede? Sådan, vi smutter lige forbi. Okay. Det er en frækker, det der. Ved du hvad, haps. Det går gået grueligt galt, det der. Okay. Okay, kan vi få en til her? Okay, Humdegard, det er nok fordi det her, det er endnu et psykopatsted. Apropos psykopatsteder. Okay, vi lader dem lige eksplodere her. Der er sikkert alt muligt ekstra liv og sådan noget gemt derinde, men oh my god. Okay. Det der, jeg forstår faktisk ikke, at jeg ikke blev ramt der. Det var lidt tæt på, måske. Det vil jeg gerne helt ærligt indrømme. Vil du godt lade være med at være en frækkert og bare... Okay. Jeg tror, vi har det sådan stille og roligt her. Ja, tak. Sådan. Nej. Okay, han har fart på. Okay, det skal jeg lige have fattet, det der. Kan jeg overhovedet... Jeg skal derned forbi. Sådan. Okay. Okay, han har også bare psykopat fart på den der. Okay, det døde den af. Kan jeg give videre, om jeg kunne have gjort det der ved dem, men det ser bare ikke ud som om, at de er lavet til, at man kan dræbe dem. Please, det var ikke et checkpoint. Hvor langt skal det her sted være, uden der kommer checkpoint? Okay, der er en platform hernede også. Okay. Og så skal vi lige hoppe forbi dem her, eller hvad? Nå, fedt. Jeg kan virkelig ikke lide, at jeg ikke har nogen... jeg ikke har nogen Umdegar nu. Ja, tak. Okay, det var udmærket. Jeg har ikke lyst til at sige, at det var godt, men det var udmærket. Så er der et hul dernede. Der er ikke et eller andet gemt i en af dem her. Nej, der er der ikke. Det er bare sådan, man kommer videre. Okay, der kunne godt være et checkpoint hernede. Jeg har forsinket lige. Oh my god. Lad mig lige... der er ikke nogen dumme fisk her, eller hvad? Der er sådan en masse nitro fremad. Hvorfor kan man løbe den her vej og løbe den der vej op også? Det føles lidt som om, man skal tro, man skal den vej. What? Okay, vi tager lige den her bonus-ting. Jeg synes, jeg kan huske den sidste bonusbane i sådan en... sådan et sted her var rigtig svær. Okay, så der er en masse nitroer, så man kan ikke klare den her, før man har fjernet nitroerne, eller hvad? Er det sådan noget fis? Ja.
Yes, ved du hvad, vi prøver lige ikke at tage den der, der er nitro over det hele. Jeg tror måske, vi skal her tilbage for måske at ramme den der nitro-knap. Det kunne faktisk godt være. Hvad sker der hernede? Det kan også være det helt forkert. Vi fik den der krystal, ikke også? Det tror jeg, vi kan se her. Vi har 15 krystaller ud af 25. Okay, det er vi godt på vej her. Der er 3 liv her. Nå, måske er det seriøst en bonus-ting. Hold da op. Okay, det er så også fuldkommen umuligt at komme forbi den der psykopat. Som jeg af en eller anden grund gjorde, og så døde jeg der. Er det her bonus? Hvad er det her? Men vi fik lov til at beholde dem. Ved du hvad, vi smutter videre. Ej, hvor sindssygt det der sted. Sådan, okay. Dumme mus. Seriøst, det her, det er ikke nødpatruljen, altså. Kan I smutte væk med jer? Terminator mus. Åh, ja. Åh, så lige før man skulle gå tilbage og tage den der bonusbane. Ja, lad os lige prøve det. Okay. Jeg bliver ikke smadret her, vel? Åh, det kan jeg godt. Okay, lad os lige se, om vi ikke får noget bedre ud af det nu. De der nitroer der, de er ikke i orden. Kan jeg komme forbi det? Jeg tror ikke, jeg kan komme forbi nu. Åh, okay. Vi kunne godt. Se, nu er der ikke nogen nitro her. Om det så betyder, at jeg ikke kan få alle tingene i bonusbanen, det er sådan noget andet. Ja, okay, det kan vi ikke. Eller hvad? Det kan vi nok godt. Ved du hvad, vi smutter forbi. Det er ærgerligt, jeg kunne godt bruge alle livene, men... Okay. Der. Det lignede stort nok kul til, at man lige kunne smutte igennem. Åh nej. Min yndlings... Ved du hvad, man skal lige vente på, at den kommer tilbage der, kan jeg godt se. Okay, jeg tror, at der skal alligevel gå noget tid, før de der platform falder ned, når man står på dem. Så man kan godt lige stå der og så lige tænke, okay, jeg hopper bare en lille smule. Vi har fået vores første krystal i den her verden. Er vi så oppe på 16? Ved du hvad, jeg trykker lige start. Fordi så er vi rimelig godt gående, vil jeg våge at påstå. 16 stykker ud af 25, yes, okay. Digging 1 tager vi så. Kan vi vide, hvad vi skal i den her? Det kunne godt være en ny type bane, som vi ikke har prøvet før, faktisk. Kunne det være sådan noget lava? Det kunne godt være noget lava noget, faktisk, ja. Kunne det ikke det? Overhovedet ikke. Det ligner de første baner. Men hvornår er piranha-planterne fra Mario lige kommet herover for i det her spil for at blive psykopater? Kan den skyde mig i ryggen? Det kan den sikkert godt. Skyder du mig i ryggen, hva? Nej, du skal ikke skyde mig i ryggen. Nej, du skal ikke efter mig. Det kan jeg godt love dig for. Hvorfor blev jeg ikke? Hvorfor døde jeg ikke der? En eller anden grund, så døde jeg ikke der. Hvem er du? Hvad kan du? Hvad er du for en? Oh my god, I do not like this. Okay. What? Så stopper han bare op med et boost? Okay, der er seriøst nogle af de her mechanics i det her spil, som enten skulle forklares bedre, eller være lidt mere... Hvad hedder det? Tilgivende. Vil jeg sige sådan noget. Så der burde han måske hoppe mere. Der tror jeg faktisk helt seriøst, at jeg skal sådan slide til sidst for at hoppe over, eller et eller andet bizart. Nu må jeg se, hvad der sker her. I am not a fan. Okay, det klarede vi semi. Semi klarede. Okay, af en eller anden grund var det super nemt første gang, og nu bliver jeg bare revet rundt, altså. Som den lille skoledreng, jeg er. Så, nu skal I lade være med det der. Psykopater. Jeg prøver at gennemføre banen. Jeg prøver at komme hen og give den onde skurk åbenbart alle tingene, som han vil have. Fordi jeg er ikke verdens klogeste bandicoot, som jeg ikke ved, hvad jeg er. Det der igen, der kom den faktisk det der, hvor jeg ikke helt fattede, hvordan vi overlevede. Så her, der kom vi over.
Sådan. Okay, det går lidt. Der er checkpoint. Lækkert. Det kan vi virkelig godt bruge. Sådan. Jeg tror, vi skal til at... Okay, Umdagar. Okay. Nå! Det var så ikke godt nok, åbenbart. Det følte jeg ellers, det var. Nej, du skal ikke skyde på mig. Det kan jeg godt love dig for. Hvorfor er der overhovedet boost? Det er ikke sådan noget, hvor vi skal løbe den anden vej på et tidspunkt. Nej, please. Nej, jeg trykker på alle de forkerte knapper. Det var slet ikke det, jeg ville. Ej, hvor irriterende. Seriøst, hvis vi skal løbe tilbage gennem den her bane. Det skal vi nok. Er det ikke sådan noget fis, de kunne finde på? Du skal bare lade være. Du. Hvad sker der her? Du skal... Øj, hvor er det her irriterende? Seriøst, hvad sker? Hvad i alverden? Tror jeg, jeg dør af at blive ramt af dem der? Så, I psykopater, nu stopper I. Jeg skal lige have det her checkpoint før. Jeg skal noget som helst, det kan jeg godt mærke. Sådan. Så kunne vi godt bruge nogle ekstra liv. Jeg håber, I disker op med nogle ekstra liv i den her bane. Bonus. Tak skal du have. Jeg vil rigtig gerne have nogle bonus. Ikke æbler. Jeg skulle til at sige æbler af en eller anden grund. Det er overhovedet ikke det der. Sådan. Haps. Han må blive rimelig smadret, når han skal have så mange af de her. Nå, jamen, den skal vi så på en eller anden måde nå at få. Der er så også nitro i den her bane. Pokkers os! Ved du hvad, det prøver vi lige igen det der. Jeg tænkte nok, at det er sådan noget, hvor der var gemt liv i de øverste. Det kan vi godt gøre det der. Det skal vi kunne. Sådan. Tak skal du have. Jeg skulle til at sige, jeg kan rigtig godt at se en speedrun der spil. Det tror jeg skal hen og have gjort på et tidspunkt. Speedrunning, jeg ved ikke om I ved, hvad det er for noget, men det er når folk sådan er virkelig hurtige til at spille nogle spil. Sådan, vi fik den. Okay, kan vi så få den... Bitte! Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det der. Jeg vidste godt, jeg ikke kunne hoppe så højt. Jeg skulle lige have smadret to. Så tog jeg den svære, og så den nemme. Den kan jeg altså ikke. Ved du hvad? Det her, det er simpelthen for pinligt. Sådan. Småkage. Yes. Således, så prøver vi da lige igen med den der helt oppe i toppen, som er fuldstændig umulig. Sådan, så fik vi den. Den er gang. Okay, og så skal vi så lige hoppe over nitro, det er så her, jeg dør. To liv. Eller, hvad? Tre liv? Smukt. Thank you. Thank you very much. We needed that. Okay, afsted med os. Så her, der skulle man have fart på, sikkert for at få fat i den der diamant der til venstre. Men nu tager vi til højre. Har vi fået krystal? Hvad i alverden? Det der, det er ikke i orden. Jeg tror ikke, vi har fået den der bane. Du skal holde dig væk. Så okay, man kan godt dræbe dem. Jeg tænkte lige, okay, hvordan, det skal jeg nok løbe fra. Okay, det, oh my god. Nej. Det kan jeg, det kunne du godt lade være med. Simpelthen psykopat bliver i den her bane. Nu kommer det der psykopat noget med... Ej. Kan man? This is not okay. I det mindste var det en sjov måde at dø på. Det der, det er ikke i orden. Kan vi vide, om jeg kunne have seriøst taget checkpointet igen? Eller hvad hedder det? Bonusbanen? Det kunne jeg nok godt. De har så åbenbart sygt meget fart på de der bier der. Det er virkelig ikke fedt.
Okay, så man skal... jeg tror, det er det der med, at man skal bevæge sig, så kan de ikke indhente en, og så kan man nå at ramme dem. Sådan ish. Ja, jeg tror, det er sådan noget fis. Så, nu kunne... Stop. Checkpoint. Jeg elsker, når jeg sådan... Når jeg stopper med at snakke, ikke også, drenge og piger, så er det fordi, det er et spil, der er super svært! Hvad er det her for noget? Der er ikke bier her til sidst, og alt muligt super fæsent. Hvad er det her overhovedet for noget? Hvad er det? Okay, det er så noget, han kan. Okay. Okay, Crash. I have never seen you do this, but okay. Please, please, please. Jamen, okay, det fungerer slet ikke, som man regner med. Man tror, man kan... Okay. Jeg troede lige, man kunne hoppe alt muligt. Hvorfor hopper han ikke ned i det der? Please. Toren er altså heller ikke lige så god som treeren. Der bliver jeg nødt til lige at... Nå, er det måske... nej, det er det ikke engang. Hvis man hopper... Okay, hvis man hopper, så ryger man ned under. Okay, jeg tror, det er sådan, det fungerer. Så det er mig, der skal sådan hoppe op igen. Okay. Okay, og bierne forsvinder, hvis man hopper ned i det der snask. Okay. Okay. Jeg tror, jeg fattede det. Okay, så... Tak. Tak. Jeg prøver at kontrollere min indre vrede i deres... Yes. Jeg tror ikke, vi kan så ikke blive ramt. Okay. I like this. Okay. Men man står bare stille i en krig, til gengæld, når man sådan kommer op. Det er ikke så fedt. Det er ikke... Not cool. Not cool. Mhm. Kan man smadre den her nedenunder fra? Kan man så ikke. Okay. Super fint. Okay, not ikke fedt på den måde, at han så laver det der jump lige meget værd, hvis man bare gerne vil dræbe dem, de der bier bag med det der gøjlerangreb, det her angreb. Så ryger han jo ned i jorden. Det er jo ikke så nemt at styre. Hvis der havde været en anden knap, så kunne man jo lige bestemme. Please, der er så. Oh my god, hvorfor var det? Jeg kiggede på den der er til højre, den der trap. Den der mine. Jeg troede lige, jeg skulle holde øje med den. Det skulle jeg så slet ikke. I virkeligheden. Så er det godt, du. Seriøst, hvorfor er det, jeg ikke rammer den? Please. Den der bi har... Okay. Den der bi har bare taget livet af mig alt for mange gange. Okay, nu prøver vi lige igen her. Okay, vi skal nærmest vende os om, og så give den gas. Hvad? Er det Super Mario? Hvem er du? Hvorfor står du der? Du skal bare væk, skal du. Okay, det var heldigt, det der. Det virker ikke som om, der er sådan de samme opgraderinger som i 3'eren, faktisk. Det der med, at man kan sådan gøre det der i længere tid og sådan noget. Det har jeg ikke set, men... Man får i hvert fald ikke opgraderingerne ved at... klare bosser. Det var faktisk tæt på, at vi har fået alle boksen i den her bane også. Lad os komme ud af det her. Bi helvede. Wow. Not cool, man. Not cool. The warp room. Digging it. Og det er det, den hedder. Hvad sker der så? Fedt. Selvfølgelig er han ude på, at han kommer til at være en kæmpe douche. Vi har hvor mange baner? 3 baner faktisk i den her verden. Og det ser vi på i næste afsnit. Tusind tak, fordi I har set med. Efter at like og en kommentar, del serien med jeres venner. Husk at abonnere og alt det der. Og svar på spørgsmålene. Vi ses i næste afsnit. Hej hej.